Hvis man så lige kigger ned på dig, så har du fået noget nyt på skinnebenet. Mine forældre ved det ikke. Nej, det gør de så nu. Ja, det gør de nu. Hej Frederik Lamborg. Er du tilfreds med turen herned til Tyrkiet? Ja, jeg synes det var en lang dag i går, men altså, det er dejligt at være hernede nu. Fuldstændig vanvittig landing egentlig. Nu var vi lige... Jamen, hvordan var den? Vil du forklare den? Jamen, jeg var ikke klar på flyet, så her. Ja. Banker jorden, eller banker flyet bare nede i jorden, så røg vi sgu op i luften igen. Ja. Ralf Særs, han mistede hår på vej dernede. Hvad hedder det? Hvorfor skal jeg? Det er fordi, du står og leger. Hvad med træningsbanerne og faciliteterne hernede? Jeg synes, det er dejligt. Jeg synes, de er gode, og jeg synes, at banen er rigtig fine. Og det går rigtig fint hernede. Der er god stemning på hele holdet. Og så har jeg hørt noget om, at der er singleværelse. Det ved jeg ikke. Er du tilfreds med det? Jeg hørte, du godt kan lide at putte lidt og sådan noget. Og det ved du så præcis. Det kan jeg ikke, fordi jeg kan ikke sove med dig. Nå. Ja, ellers men noget. Jo, nu er det så min tur til at spørge om dig. Okay, er vi klar? Ja. Er vi klar? Okay, Kasper. Nu har vi valgt at tage herned til Tyrkiet. Og der er jo sindssygt godt vejr, sådan de tider, og sol og sådan noget. Hvis man så lige kigger ned på dig, så har du fået noget nyt på skinnebenet. Mine forældre ved det ikke. Nej, det gør de så nu. Ja, det gør de nu. Ja, der røg lige en tatovering mere på samlingen. Jamen, må det godt få sol? Nej, så det bliver lang... Langjern hernede. Langjernet hernede. Jeg har også fået en på armen, så det er god timing. Ja.